Jeg vil bevise, at den her differentialligning er lige med, eller har den her fuldstændige løsning. Det vil jeg gøre ved, at vi kan gøre prøve, hvor vi differentierer den her. Og så kommer man til at se sådan her ud. Vi mærker, at lige med C gange A gange E i AX. Så indsætter vi det i vores differentialligning, så det kommer til at, så vi sætter ind til den her, så den kommer til at hedde C gange A gange E i A x'te er lige med vores y, som er her, som hedder C gange E A x'te. Det er forkert. Ah, helvede! Det indsætter vi i vores differentialligning, som kommer til at C gange A gange E A x'te er lige med A gange C gange E i A x'te. Nu står det så det samme på begge sider af lighedstegnet, og det vil sige, at den løsning, den holder, vores lighedstegn, den er korrekt. Men det der, er det den eneste løsning? Nej, det er det ikke, og det er det, jeg skal vige på for det nu. Fordi at vi skal finde, at y-værken er lige med a gange y. Hvorfor er det det? Jamen det er det, fordi at vi ved, at det her op er lige med, eller kan skrives på en anden måde, er det så i mærke er lige med, eller det er forkert, i mærke gange e opløftet i minus a x'te er lige med a gange y gange e opløftet i minus a x'te. Det kan vi lave om til, at hvis vi siger, at de her de bliver trukket fra hinanden, og det giver lige med 0, så skriver vi y mærke gange e minus a x'te minus a gange y gange e minus a x'te, og det er lige med 0. Yes, really. Det her det kan vi så bruge med sammenligning med produktreglen, fordi at hvis vi har det her, som tilfældigvis er det, som der står hernede, så kan vi skrive på den her måde. Så det gør vi. Derfor har vi, at det her det er lige med 0. Det kan vi skrive sammen til den her parentes. Y gange e og bliver det minus. A x'te mærke, og det er så lige med 0, ligesom her. Grunden til det til sådan her, det er fordi vi har brugt produktreglen, som der ses her. Nå, så er det næste skridt, det er, at det her, det kan vi kalde konstant på grund af monotonisering. Det vil sige, at det er lige med 0, og det er konstant, så kan vi kalde den som følger y gange e minus a x'te er lige med c. Yes. Men vi vil gerne have y til at stå alene på den ene side af ligestegnet. Så vi isolerer y herfra. Så lad os skrive det her. Godt, så det bliver y lige med c over e opløftet på opløftet i a x'te. Ved lige at flytte, eller ved at flytte rundt på nogle ting her, så kan vi få det til at se ud som følger. At y er lige med
C gange E og ved I A hæftet. Og derved har vi ligesom vist, at det her er en virkelighed, der